Hej alle sammen, velkommen til den her video. Så ja, i dag der skal vi spille afsnit nummer 2 af Sims-familien. Og i dag der spiller vi på Sims-familien, der hedder Solsikkegården. Og ja, det er jo hende, som jeg lavede sidste gang, og fik lavet et hus til sidste gang. Hvor jeg sagde, at, at jeg ville sådan spille hende den første dag, for der skete ikke så meget spændende. Det der egentlig bare skete, det var, at der kom sådan en velkomstvogn, hvor hendes nærmeste naboer, de kom over og sagde hej. Og så havde hun egentlig bare noget med. Og så gik hun i bad, og blev så tænder, og så gik hun i seng, og når hun lige vågnede klokken cirka 5 om morgenen, så hun er meget morgenfrisk. Men hun var heller ikke sådan vildt træt, da vi gik i seng. Men hun skal få første arbejdsdag i dag. Hun har det egentlig fint nok, men hun er lidt sulten. Så ja, jeg tænker, at hun skal ud og have noget mad. Okay, hvad er det der? Oh my god, det er for gammel mad. Det kan man sige lige ud af. Det ved jeg ikke, hvem der har lavet. Jeg tror, det er måske det er nogle af de der naboer hun har over. Jeg lavede noget salat i går, men jeg tænker ikke rigtig, jo, det kan vi sagtens spise til morgenmad, hvor det koster penge at lave mad, og vi har ikke så mange penge, som I ser. De penge, jeg havde brugt, vi havde 56 millioner, dem havde jeg bare lige brugt på det mad der, som hun fik i går. Så ja, det lader vi hende bare lige stå op, og ja, så rydder hun lige det der op, sådan der, nogen der ikke har kunne finde ud af at rydde op. Puh, her. Okay, jeg skruer lige lidt ned. Sådan der. Så ja, nu spiser hun egentlig bare lige lidt ja, lidt salat til morgenmad. Lækkert. Og så håber vi, at vi får penge til en bogreol, når det er, hun har fået fri, så vi kan, så hun sådan kan blive forfremmet, så hun kan få flere penge. Fordi, som I kan se, så skulle vi læse bøger, men vi er ikke begyndt endnu. Vi kunne faktisk have taget hen på biblioteket i går, for feeling gjorde vi ikke det. Hvis der er et bibliotek, det ved jeg faktisk ikke, om der er. Kan man læse bøger på internettet? Det tror jeg da ikke, man kan. Internet. Næh, det tror jeg ikke. Hun vil hele tiden hen til den computer. Hvad er det, hun vil? Søg på nettet. Vi mødte nogle mennesker i går. Der var faktisk en dreng. Ham der. Han er bare ikke så pæn. Jeg kan selvfølgelig altid ændre hans tøjstil, men jeg vil gerne finde en mand, der sådan lidt pænere. Vi kan prøve at invitere ham over, så kan vi snakke lidt med ham. Jeg ved ikke, om han gider komme nu klokken 6 om morgenen. Det må vi finde ud af, om han har lyst til. Og nu kan man lige tage annullere det. Okay, der står også, han sover, så. Det lader vi bare lige være med. Så kan hun bare lige få lov til at sidde lidt. Og hun kan bare lige søge lidt på nettet. Så hun lige har lidt at lave indtil. Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Nå. Så kan hun bare lige sidde og søge lidt på nettet og sådan noget, indtil hun skal på arbejde. Og ja, det var godt, at vi fik købt en computer i stedet for et fjernsyn, tror jeg, fordi vi kan lidt flere ting sådan på en computer. Vi kan sådan finde venner på computeren og ja, skrive bøger og sådan noget. Hun kan også spille spil, hvor på fjernsynet kan hun jo faktisk, ja, kun til fjernsyn. Nu skal hun på toilettet, så hun går lige på toilettet. Ups, oh my god. Jeg skal lige vende mig til at spille uden en mus, så ja, der er lidt et fail i starten. Ja, nu skal hun egentlig bare lige på toilettet. Og det er mega fedt lavet, at de sådan automatisk børster tænder. Okay, jeg er lige kommet i tanke om noget, jeg har glemt at købe lamper. What? Jeg har glemt seriøst at købe lamper til mit hus. Det er noget af det mest, altså, basis ting, du kan have i et hus, det er lamper. Åh, oh, det har jeg glemt. Men vi har ikke rigtig penge til nogle lamper. Åh, oh, nej. Åh, oh, hvad gør vi lige? Det her, de er ikke lige så frem, så kønner jeg til at hænge i et hus. Og de kommer også til at bruge alle vores penge. Oh my god. Ja, det er sådan noget af det anden ting, vi sparer sammen til. Fordi vi skal have den bogreol først. Så ja. Nu ser vi egentlig lige, hvad det er, hun gerne vil lave. Hun vil gerne ind og søge på nettet igen. Det får du bare lov til. Så jeg tænker, allerførst, der sparer vi sammen til en bogreol. Og det håber jeg, at vi har penge til i dag, når hun kommer hjem fra arbejde. Jeg ved ikke, hvor mange penge der hun tjener. Hun tjener 25 millioner i timen, så jeg tror, at vi har råd til en bogreol, når hun er fri. Og så må vi se, om vi kan få råd til nogle lamper i dag også, eller om vi skal sådan, ja, få råd senere. Nu er hun inde og chat med nogen, er hun ikke? Jo, det er da også fint nok. Så kan hun da få nogle nye venner. Nu tjekker hun bare lige sin telefon. Yes. Okay, der går ikke så lang tid til, at hun skal på arbejde. Så ja, okay, nu vil hun så lave noget med computeren igen. Hun searcher lidt frem og tilbage, men ja, det er ligesom mig. Jeg tager lige hurtigt ned og drikke. Og den her gang drikker jeg iste, ikke kakao. Og ja,
Jeg håber, I kan lide de her Sims nogle indtil videre, og ikke synes, det er kedeligt. Jeg synes i hvert fald, det er vildt hyggeligt at sidde og se på andre, der spiller Sims, og sådan følge med i sådan episoderne og sådan noget. Det synes jeg er vildt hyggeligt, sådan at sidde og kigge på andre, der sådan spiller og sådan noget, og se, hvordan de følger med og sådan noget. Så ja, nå, hun får bare lige lov til at sidde og kigge lidt. Klokken er 10, så der går ikke så lang tid til, hun skal på arbejde. Jeg tror, hun går sådan 10:30. Hun kan lige få lov til at lave noget te. Okay, det er så ret dyrt, så det lader vi så lige være med. Nu kommer der lige sådan en ting herop med, hvor der står, hun skal på arbejde. Jeg tømmer lige den her væg. Sådan der. Hvor der står, hun skal på arbejde, så ja, om det næste tid, hun siger, at jeg skal på arbejde. Så vi ser, hun stadigvæk nattøj på, men hun skifter automatisk, når der står sådan, at hun skal på arbejde. Så yes, okay, nu går der ikke lang tid. Jeg tror, hun går nu her. Det burde hun da i hvert fald at gøre. Kvinde. Okay, nu ringer Lilia Kristoffersen, vil gerne komme over hende lidt ud. Nej, det er desværre ikke okay, fordi at, hun skal på arbejde nu. Så okay, sådan er. Hun skal på arbejde nu. Så, og der sidder han bare i speed imens. Se, så skifter hun bare det til hverdagstøj. Jeg tænker godt bare lige, at jeg kan vende tilbage på at se, hvor hurtigt det går. Så ja, men jeg ved ikke, hvornår er det, hun er fri. Hun er fri klokken 7, så jeg vender bare lige tilbage, når hun er kommet hjem. Sådan, så er hun kommet hjem fra arbejde. Og jeg tror egentlig, hun har det fint nok. Jeg tror, vi har penge til en bogreol. Jeg kan lige prøve at tjekke. Yes, vi har penge til en bogreol. Og jeg tænker egentlig bare, vi tager den billigste, og så ikke rigtig tænker på, hvordan den ser ud. Fordi vi skal jo lige spare nogle penge sammen, så det er vigtigt, hun kan blive forfremmet først. Vi tjener alligevel lidt ved at tage den her, eller spare lidt. Så vi tager bare den her børnereol. Okay, så skal hun hjem med læse bøger. Det står der, hun skal herinde jo. Og der skal den så stå på 100%. Eller færdig, tror jeg, det står der, at den er færdig eller sådan noget. Så ja, så står der lige begyndt, og så står der sådan 50%, tror jeg der. Så står der 75%, og så tror jeg, der står fuldført eller færdig eller sådan et eller andet. Så ja, den tror jeg egentlig bare, at hun sidder og læse. Hun skal lidt på toilettet, men det må blive orden bagefter. Og hun er også ved at være lidt træt og sådan noget. Og sulten. Så ja. Nej, der står 25, 50 og 75. Og så fuldført, tror jeg. Og lige begyndt selvfølgelig først. Så ja, jeg ved ikke, om det er en børnebog, hun læser. Hun læser en børnebog, tror jeg. Den første indjørning. Jeg tror, det er en børnebog. Men jeg ved det ikke, det er sgu meget. Bare hun kan få de der lektier lavet, eller hvad man kan sige. Lige nu PT, der er hun forfatterassistent. Så ja. Hun er så fri i morgen. Så jeg ved ikke, om det er lidt kedeligt arbejde, vi har valgt til hende, fordi hun ikke rigtig sådan... Altså, fordi hun sådan, hvis nu, at hun er fri i weekenderne, så kunne vi sådan komme i byen og sådan noget med hende. I stedet for, at hun er fri sådan hver anden dag, men hun er selvfølgelig fri lørdag, men der skal hun bare arbejde søndag, så den er heller ikke så godt at bare vågne hende natten. Okay, nu har hun det ret utilpas, fordi hun skal tisse. Så nu er vi bare lige på toilettet, og så tænker jeg, at hun lige skal have lidt at spise, og så kan vi læse bogen færdig i morgen tidlig med hende. Tænkte jeg, i hvert fald lige... Engang. Og så skal hun i hvert fald også ind og sove. Måske i bad. Ej, okay, det siger hun så ikke. Men ja, nu går hun bare lige og tager noget spise. Husk, at hvis I har nogle idéer til, hvis man for eksempel lavet en ny familie, sådan, hvilke familiemedlemmer og sådan noget der er, så må man gerne skrive det i kommentaren, for så kunne det være mega fedt, hvis I sådan var med til at bestemme, sådan, hvordan familien skulle være og sådan noget. Og I kan også være med til at bestemme, om I synes, at jeg skal prøve at flirte lidt med ham her, ham der. Så han kan måske blive faren til det barn, eller sådan noget, hvis vi nu skal have børn med hende her. Det ved jeg ikke, om vi skal lave en familie med hende her. Så jeg også meget gerne lige skrive ned i kommentaren. Fordi så kan det være, det... Ja, altså I får lige, kommer ligesom del i det her spil, sådan, at I også kan være med til at bestemme, om hun skal have en mand og alt sådan noget. Okay, jeg går ud og børster tænder med hende. Og så får hun egentlig bare lidt lov til at gå i seng. Og ja, når hun har lagt sig i sengen, så vender jeg selvfølgelig bare tilbage, når hun vågner, for I ikke skal sidde og vente så længe. Så ja, men nu går hun bare i seng, og ja, så vender jeg bare lige tilbage, når det er, hun er stået op igen. Yes, så hun er lige stået op, hun har sovet lidt længere i dag til kl. 8, men hun kan jo også sove længe i dag jo. Hun er lidt sulten, jeg tænker lidt, at vi godt kan lave noget andet mad i dag, sådan noget toast eller sådan noget, fordi vi har lidt flere penge. Okay, hun går simpelthen ud og spiser det. Det må du ikke, du skal lige lave noget toast, og vi laver bare sådan 4, for det ikke når vi er for gammelt. Så yes, men hun er i hvert fald bare sulten. Måske kunne hun godt lige trænge til et bad, og så tænker jeg bare, at vi skal prøve at tage i parken igen.
Og se om vi kan finde en mand, eller nogle venner, eller sådan noget ting. Vi kan nok ikke lige få en mand på en dag, vel? Men det var hurtigt, det var færdigt. Nå. Men ja, det spiser hun i hvert fald bare lige. Og ja, jeg ved ikke noget om, hvor lange sådan de her afsnit de bliver. Jeg tror, det er meget forskelligt. I dag har jeg jo ret lang tid. Andre dage, når jeg fx har været i skole eller sådan noget, så er det ikke sikkert, at jeg kan nå sådan at filme så lang tid. Så der kan det godt være, at de måske bare bliver 10 minutter. Og de andre her måske kan blive sådan 20 minutter til en halv time eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Okay, nu er hun færdig. Og så skal hun lige stille den her i køleskabet igen. Nu laver hun simpelthen lige te. Oh my god, og så brugte hun lige alle mine penge. Nå. Så kunne lige så godt stå med drikke nu, da du lige har lavet det. Og det når helt sikkert at blive for gammel, inden hun er nødt at drikke det. Men ja. Nu står hun bare lige og drikker det, og jeg ved ikke, hvad det er for noget te, hun har lavet. Det kan man simpelthen ikke se, eller hvad? Beroligende kamillete. Okay, du kan lige drikke lidt mere. Åh ja, vi skal huske at læse den der bog. Kan hun ikke gøre det imens? Ej, hvor hyggeligt. Det kan hun. Så sidder hun bare lige sådan der med en kop te. Hun vil gerne over, ja, hun kan godt bare komme over og sige hej. Ej, det er vildt hyggeligt, hun sådan kan sidde og drikke sådan te eller kaffe eller sådan noget i en torv. Ja, nu kommer hun derude. Jeg kan altså ikke lige åbne for hende. Nå. Nu skal hun også. Okay, hun gik så bare selv ind. Okay, velkommen. Så. Okay, så nu putter hun bare lidt ud i opvaskemaskinen. Bliver hun færdig med bogen? Yes. Hun rydder simpelthen op efter mig. Det var da godt nok en dejlig nabo. Skal vi lige snakke lidt med hende? Hun kommer simpelthen ud på badeværelset til mig. Det er da også fedt. Okay. Jeg tror faktisk, vi siger det afsnittet for i dag. Jeg ved overhovedet ikke, hvor langt det er blevet eller noget. Men ja. Det håber jeg, at det er okay, at de har sådan afsnit for lidt forskellige sådan minutter og længder. Aftale, eller hvad man kan sige. Men ja. Tusind tak, fordi I gad at se med i den her video. Husk at like på den her, og gerne smage en gang til. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Vi ses. Hej hej.